Kan den ene ikke på. Den er ikke interesseret. Nej, den var Nej, den er ældre her. Ja. Hvor gammel er han? 13 år. 13? Ja. Okay. Gentleman, ja. Ja, ja. Men hvordan har I det sammen? Fordi det er rigtig godt, ja. Fordi det er forskellige racer. Ja, men... Lige præcis. Vi fik hende, da hun var 1 år, Ja. og hun var 3. Og, men de kendte hinanden lidt i forvejen, og så, Ja. og så havde vi